Leje av reklameplads på biler. Leje av reklameplads på biler. Hvis du leder efter en innovativ måde at promotere bedriften din på, er leje af reklameplads på personbiler og varebiler en udmærket løsning. På denne måde vil reklamen din være synlig hver dag og nå et bredt publikum. Mobilreklame, mærkevaren din vil være synlig på forskellige steder, noget som øger rækkevidden og genkendeligheden. Kostnadseffektivitet, en lønsom alternativ til traditionelle former for reklame. Fleksibilitet. Tilpas reklamepladsen efter dine behov, fra små klistremærker til fuld bilindpakning. Kreativitet. Tiltræk opmærksomhed med spændende grafiske design og attraktive billeder. Personbiler og varebiler. Vælg køretøjet, som passer bedst til din kampagne. Priser efter aftale. Kostnaden for leje af reklameplads fastsættes individuelt. Kontakt os for at lære mere om mulighederne for at leje reklameplads på biler. Sammen vil vi skabe en kampagne, som tiltrækker opmærksomhed og øger mærkevarens genkendelighed.